til, at det er vildt nu, det her. Prøv her. Vi har glædet os i noget, der minder om et år til det her. Og det har vi ikke bare fordi, at det er den største koncert, vi nogensinde har spillet på dansk jord. Det er den største koncert, vi nogensinde har spillet. Punktum det. Vi har spillet en del koncerter de sidste 18 måneder, og vi har spillet nogle stykker, hvor jeg har tænkt, puha, den bliver lidt svær at toppe, den der. Vi har spillet på udsolgte koncerter i New York og LA. Vi har spillet i Seoul i sidste måned. Vi spillede sågar i Aarhus i sidste uge. Og jeg har tænkt for mig selv, i mit stille sind har jeg tænkt, kan jeg vide, om de kan toppe det i København? Det var lige sådan, jeg håbede, I ville lyde. Jeg må sige, det føles så sindssygt godt at være på hjemmebane. Og ja, vi er på hjemmebane i aften. Det er vi sgu. Jeg tror aldrig, jeg har været så meget på hjemmebane, og jeg tror også, inden vi vil spille mere, så vil jeg bare lige sige, vi ser jer helt deroppe, vi ser jer hernede, jeg ser dig, og jeg ser dig. Royal Arena, er I klar på at have en fuldstændig uforglemmelig aften i aften? Please, inden vi spiller noget mere, giv den lige op for August Højen, han er ikke fantastisk. Og inden vi spiller det næste, ægte, og bunden af mit hjerte og vores hjerte, tusind tak. Tak for at købe en billet for at komme og se os i aften og bruge jeres fredag aften sammen med os. Det betyder utrolig meget. København, velkommen til The Beautiful Life Tour. Det absolut sidste. He got there before me. It's another story now.